Vi er ikke kommunister, nej nej. Vi er brødre and sister. Hvis dit liv er ufuld af, så er det fordi, du ikke ligner her kæmpe. Frugt i massevis, men desværre ikke noget is. Kom alligevel på Cuba. Du skal være med. Det rimer jo ikke. Det kunne egentlig godt. Det kunne det ikke være her, Asen. Det kan være, det vil ikke gennem det der. Så detaljer, som jeg synes, kunne være godt meget federe. For det er Cuba, Cuba, Cuba. Jeg synes måske, vi skulle skrive den. Så det er forstyrret. Hvis det eneste, du elsker, hvis det eneste, der elsker dig, er dit husdyr. Bare rolig, her skal nok finde et fyr. Vi er ikke kommunister. Vi er brothers and sisters. Hvis du vil gå her nu, skal du skynde dig lidt. Blust. Hvor er det, hvad kigger han ud? Dit liv bliver godt igen, når du besøger Cuba, min ven. Jeg kan godt se, hvor du er hen, men det er skidesvært at komme derud. Men det skal være koncept, det ved du. Ja. Men jeg kan også holde den. Okay, vi kører den bare. Og så går du her bag. Du går forrest. Men det må også være lidt langsommere herude. Tak. Jeg vil meget gerne tage fat i kameraet igen, hvis det er.